Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det søndag. Vi skal ikke glemme hyggen. Vi starter med at vende kalenderen. I dag er det som sagt søndag, og det er den 7. marts i dag. Så vi er allerede næsten, eller vi er en uge inde i forårsmåneden, og det er jo bare rigtig dejligt. Selvom det var lidt koldt i går, da vi var ude at gå. Men man kan alligevel godt mærke, at foråret er kommet godt i gang. Jeg har brugt denne her søndag formiddag på at farve mit hår. Nu der er corona, går jeg jo ikke til frisøren. Så jeg farver faktisk selv mit hår herhjemme, bare med en billig farve til 100 kroner. Og denne her gang havde jeg taget en chokoladebrun. De andre gange havde jeg taget en mørkebrun. Men jeg synes nu egentlig, at farven bare ligner sig selv. Altså den farve, jeg hele tiden har haft. Men det er faktisk farven chokoladebrun. Og jeg er egentlig godt tilfreds. Så lige nu vil jeg gå ud i køkkenet og se til Thomas, han er ved at lave smoothies til os. Wow, en blå himmel derude, hvad skal jeg? Ja, det er flot vejr. Og hvor går det her i køkkenet? Det går da fint, skal jeg? Jeg er lige ved at lave... Mango? Mango smoothie. Der er også banan i, kan jeg se. Det er der. Og skyr. Yes. Ej, det glæder mig til. Der er banan og ananas i. Nå, ananas? Ja. Ej, det glæder mig til. Så det er et stykke tid siden, vi har brugt sådan en frisk mango her, så det skal jeg... Andet hår skal jeg... Nej, man skal bare lige udenom stenen der, ikke? Ja. Men det er et stykke tid siden, vi har brugt sådan en her. Jeg håber stadig, at blender virker. Du sagde, at den havde drillet lidt her de sidste par gange. Ja, det tror jeg, den gør, men jeg tror, vi skal have skiftet den ud. Ja, vi gav altså også kun 200 eller andet little, tror jeg, det var engang. Den brokker så lidt. Og den har vist gjort sit. Ja, det har også, at vi skal investere en lidt dyre blender, skat. Ja. Men, det er den første blender, vi har. Så... Den har virket rigtig godt. Ja, jeg synes, til vi har haft meget glæde af den. Helt sikkert. Nå, men jeg glæder mig da. Ja, det er godt. Det gør jeg da også. Hej, Malle. Hvad synes du om mit nye hår? Hvad? Synes du, det er flot? Ja. Tak. Står jeg og poserer foran dig? Ja. Kommer du ind, hvis vi drikker smoothie med os? Mm-hmm. Far laver smoothies til morgenmad. Jeg har det jo med at drille Malle, når jeg går ind på værelset og siger, nå Malle, hvad synes du om mit nye hår? Så står jeg altid sådan her. Sådan rigtig modelagtig, og Malle hun tænker, oh my god, min gamle mor på snart 50. Nu stopper festen. Så jeg har det altså også bare med at drille Malle lidt. Men ja, nu skal vi se hundebasserne. Hvordan går det med jer hundebasser? Hvad? Hvordan går det med jer hundebasser? Hej. Skal I lige have lidt sendetid i træ? Det plejer jeg at få på hyggehjørnet. Ja, I plejer at få lidt sendetid, ikke? Ja. Yeah. Det gør I. Og I leger så godt sammen, som jeg også plejer at se, når jeg optager dem. Mila, kan du lige slippe Carla? Jeg tror bare, de leger. De slikker hinanden og napper hinanden lidt i ørerne, men der er jo ikke nogen, der piver, så det er bare en leg. Ah, men altså, I er søde. Se, Fluffy, den hvide hund, hun prøver rigtig at være med, men du er ikke så gammel. Du er kun 4 måneder, ikke? Ja, du prøver at være med i legen. Det er ikke så nemt, vel? Nej, det er ikke så nemt. Du skal lige ind i flokken, ikke? Og finde ud af, hvordan de andre gør. Ja, du er dejlig. Og i dag skal vi over til Nadja i eftermiddag. Sofia har sovet over hos Nadja i nat. Og Malle gad ikke rigtig i går. Hun ville være hjemme og slappe af. Og så det var Malles dag i går, som I sikkert har set på familiekanalen Sanne Ville Family. Og Malle blev forkælet og bare var sammen med mig og Thomas. Og nogle gange har børn sikkert også brug for en dag alene med deres forældre. Men her i eftermiddag har Nadja som sagt inviteret os over til hjemmebagte vafler. Jeg har ikke selv et vaffeljern, så jeg glæder mig rigtig meget til at komme over for kaffe og vafler over hos Nadja. Og det skal vi faktisk allerede her, når vi har drukket vores smoothie. Det ser da godt ud, skat. Ja, det håber jeg, det smager godt. Har du set mit tøj? Wow. Sådan, det er færdigt. Ja. Og gode. Ej, jeg glemmer til at smage dem. Vi skal have Malle ind, hun glæder sig også. Og tænk, der kun er halv time, til vi skal være hos Nadja. Så vi smager her.
Ej, jeg tager så den med det der sugerør, ser så mærkeligt ud. Så skal jeg da lige smage den. Ej, hvor smager den godt, Thomas. Den er rigtig frisk. Rigtig god sådan mango smoothie med banan og skyr. Det kan helt klart anbefales. Så er vi på vej over til Nadja, og Malle er med. Kan du sige hej, Malle? Og der kommer lige en rettelse her. Jeg kom til at sige, at vi ikke har noget vaffeljern, og det passer bestemt ikke, siger Thomas. Vi har det flotteste vaffeljern. Så det er bare fordi, jeg fuldstændig har glemt, at vi havde det vaffeljern. Fordi vi fik det for ikke så lang tid siden. Så jeg har lavet en hel video om det. Det kan du jo søge på. Sorry. Vi har et vaffeljern. Jeg skal bare i gang med at lave vafler. Hej Sofia. Hej Holly. Hej Sauna. Sover Masa? Så skal vi være lidt stille. Hvordan går det? Mor, det går fint. Ej, hvor ser det godt ud, Nadja. Det var godt, mor. Ej, du har gang i det vaffeljern der, hva'? Mm. Det ser virkelig lækkert ud. Det var godt. Farve. Så Sofia, kan du se noget forandret på mig? Det er hård. Hvad er der sket? At det var farve. Kan I se, der er sket mere, Holly? Det blev klippet. Der er også sket noget mere. Kan I se det? Nej. Kan Holly se det? Så kunne du holde dig ned? Hvad? Ja, det har jeg altid. Kan I se det? Hvad der er sket mere? Ja, nej. Du har fået et ekstra øjenbryn? Nej, jeg har sgu da ikke tre øjenbryn, Nadja. Hår? Du har lavet sidestilling? Ja. Er det det? Kan I ikke se, Lina, jeg har krøller? Selvom jeg ikke har krøller. Det kan jeg godt se. Nå, hvor ser det ellers hyggeligt ud, Nadja. Det er de første, der gik i stykker. Det har jeg faktisk ikke ødelagt nu. Der dufter altså også bare hele huset. Og så dejligt at skulle hygge med lidt vafler lige om lidt. Og, jeg glæder mig, det ser godt ud. Ja, og du har lavet en video i dag på gamingkanalen med Simone. Vores datter Simone. Er det ikke første gang, hun er med på din gamingkanal? Ja, hun har spillet Mario Kart, og hun har også bowlet, men det er første gang, at Simone spiller Among Us, og det gør hun på vores kanal. Så det blev da en sjov video ud af. Den skulle jeg tage og se. Og husk at abonnere på vores kanal også. Sådan er det Family Gaming. Nemlig. Hvad siger du, Nadja? Jamen, jeg har seriøst ventet til en time, før jeg kom med at gå i gang. Og så tænker jeg, jeg har et dobbeltjern. Nej, vi kan ikke spise alt det vafler, jeg spiser højst en. Nej, du gør dig. Vi har fået dobbelt vaffeljern i går. Nå, har du ikke købt vaffeljern? Ja, jeg har en dernede, der er med en i, men det her det er en dobbelt. Wow, det har jeg ikke engang tænkt dig over. Jeg kan godt se, at det måske er lidt mange. Det er rigtig mange, men det er jo godt, Brian kommer hjem lige om lidt, så kan han være med. Han spiser 4-5 stykker, han er ikke. Hvad for gør Louis og... ligger du her, hold øje. Hvad? Det er også en dejlig solstråle lige der, ikke? Og hvad har I lavet? Man står så også holde, Sofia. Hvad har I lavet, Holly? Vil du fortælle mig om det? Det ved jeg ikke. Vi har fået det der runde bolde med det der smager surprise i. Wow, havde Nadja flere af dem? Nej, hun havde ikke flere, hun havde købt dem. Ja, det ved jeg godt. Men Nadja havde sagt, at de var udsolgt. Så hun måske fundet mig alligevel et sted. Dem vil jeg gerne finde de der surprise i Sofias fødselsdag, Nadja. Ja. Sød, Nadja. Hun har gemt en til dig, Malle, fordi du sov hjemme. Ej, dem der ønsker Sofia så rigtig mange af til hendes fødselsdag. Fordi jeg vil så sige, at nu købte jeg det sidste her. Den sidste fakta her var en, men jeg vil sige, at det er ikke nemt. Er det ikke nemt at få fat i dem? Nej, altså de fleste steder, jeg kiggede mange steder, de redder væk. Okay. Så hvis man kan finde dem et sted, er man heldig. Ja. Jeg har jo ikke nogen fakta i Roskilde i hvert fald. Nej, okay. Wow, Malle. Ja, og sådan her ser den ud, hvis I ser den. Ja. Må jeg se, Malle, hvad der er i? Der er mere. Og Holly, hun har rigtig meget legetøj, fordi jeg er surprised. Den der. Sikke, vi har forkælet, hva'? Og du har taget din lille French blues på. Hvor er det fint, skat.
Men vi skal jo med mor og far hjem i dag. Der er online skole i morgen til jer begge to, ikke? Oh my god. Jeg ved godt, du synes, det er kedeligt, Malle, men det skal jo gøres. Der er corona på Malle og fire skole og hold i skole. Så her næste uge skal de her tre børn have online undervisning. Nå, det siger jeg ikke. Ej, hvor er den sød, Malle. Okay, jeg har dem ikke. Og så er den her hejer. Lad os se. Nå, den har jeg også. Er det sådan noget maling? Faglæder? Yeah. Nå, den er sød. Og den har jeg ikke. Den er for dårlig. Ja, den er heller ikke. Den er holdig. Nå, hvor er det sjovt med alle de små ting. Så samler alle pigerne på de små ting. Og nogle gange så sidder de og bytter. Hvad er det nu, I kalder bytter på jeres sprog? Trade. Trade. Den her har jeg heller ikke. Den er robot. Den er heller ikke. En robothund. Nå, fint. Mor, jeg fik jo så en sølvterning igen, så den har klippet op. Og det her var det sidste, jeg havde. Ej, hvor cute. Synes du ikke, du skal give Nadia en stor kram og sige tak? Det er virkelig sødt af Nadia. Skal jeg ikke lige gå ud med alt det her affald? Så kan du gemme din ting. Hun tænker på jer alle sammen. Det er virkelig en sød storsøster. Ud og kramme søster. Det er så sødt af dig, Nadia. Tak. Var der kun én ting, du allerede havde? Altså, fik du lige? Ej, hvor godt. En sød, stor søster. Ja. Nå, nu tror jeg, vi slutter den her video af. Og så skal vi da nyde alle de her vafler. Og skal I se mere til os i dag, så skal I nok ind på vores familiekanal, Sanne Ville Family. Hvad vil du sige her til sidst nu, det? Så sagde det samme, at vi står også for BT, at skolen er lukket. Står det i BT, at Jyllingeskolen er lukket? En stor skole i Roskilde. Ja, så er online undervisning igen i morgen. Yeah, I know.